Kom så, Mads. Kom så, Mads. Kom så, Mads. Kom så, Mads. Kom så. Kom så, Mads. Godt, Mads. To spark. Mads, 2 spark, Mads. Flere. Flere spark. Godt, det der, Mads. Kom så, Mads. 2 spark. Mads, 2 spark. Det vil, Mads. Spark igennem, Mads. Flere spark, Mads. Det kæmper den. Ja, det ved jeg godt. Box. Step, step, Mads. Step. Kom så, Mads. 2 spark. Kom nu, Mads. Ui. Ja, flot. Ja, det var det sjovt, det der. Jeg er også tidlig på morgenen, man skal lige i gang. Det er det ikke. Ja, jeg gør. Ja, udsigten også er en, jeg overhovedet ikke har lyst til. Det er måske meget godt. Okay. Så er det en surprise. Nej, du har sådan lidt, du burde tænke på at se billeder og videoer. Ja, jeg er helt færdig. Jeg ved det allerede. Jeg tror ikke på, hvad det var. Så er det bare Du har set dig. Det kan godt være. Kom så, Mads. Godt. Flere. Ja. 2 spark, husk det. Bliv ved, Mads. Det bliver ved. Flere, Mads. Det tror jeg ikke. Flere. Sådan, Mads. Godt, Mads. Det er godt, Mads. Sådan. Godt, Mads. Ja. Videre. Kom så, Mads. Fart på. Kom så. Væk. Ja. Kom så, Mads. Kom så, Mads. Kom ind. Godt. Super, Mads. Og step. Godt. Kom så, Mads. Øj. Pas på tweeten. Sådan. Godt, Mads. Nu er alt for. Hvad skete der? Advarsel, fordi han ikke må holde om. Kom så, Mads. Kom så, Mads. Kom så, Mads. Væk fra Jørgen, Madsen. Kom så, Mads. Ja, men... Dommeren, hvis du kigger på, at det sker. Jeg skal ikke bare se en video, fordi det er gået. I know. Det er så fint. Du kan da filme. Du er helt... Det er dig, der har fået det. Men du kan da også godt tage over, hvis du vil. Sådan, Mads. Kom, Mads.
det.